priser, produkter. Det er skide dyrt. Og i dag vil jeg sætte en hjemmeside på test, og hvis I ikke har gættet det, så står det altså i beskrivelsen af videoen. Det er f***ing Temu. Så jeg har købt noget Temu-lort. Det er den her. Den er Assassin's Creed kniv for et eller andet spil. Jeg har ikke styr på det. Jeg tror det er træeren. Den her. Så kan den komme ud. Men så har vi lige det med Temu. At hvis I har set en masse videoer på nettet, så kan I jo se, hvor de bare lige kan gøre et eller andet. Og så hiver den ind. Nej, jeg skal tage en hylderne. Det er noget Temu-lort. Stik den ind her. Tryk på en lille plastikdims. Og så sæt den ned. Så vi går bare over til testen. Vi skal se om den her kniv kan skære igennem den der papkasse. Der er to metoder. Der er den her og den her. Nå, det kunne den faktisk godt. Det er bedre. Nå, det kunne den ikke holde til. Jamen det var egentlig meningen, at vi skulle teste, om den kunne smøre det eller træ. Jeg kom vi sgu ikke langt med. Det er noget lort det her. Nå, men det var testen så. Og på samme tid med, hvis man er lille barn og synes det er sjovt at lege med legetøj, så måske ikke lige den bedste løsning det her. Den har kostet 50 kroner, så jeg tænker nok, jeg vil give den faktisk en. Der står faktisk i lavet til at skære igennem pap og flamingo, og hvis den ikke kan holde til en papkasse, så er den noget lort. Så hvis I skal købe noget legetøj, så køb noget dansk legetøj. Og hvis I går op i sådan her, så brug det som udstilling i stedet for. Den her episode er måske lidt kort, men den gik også i stykker. Men i næste episode, der skal vi teste en pistol fra Temu. Er det overhovedet lovligt at have en? Ja, ses.